Nå! Velkommen til en mandag. Mandag den 15. december. Nu nærmer julen sig. Hvis ikke man har været ude og købe de sidste julegaver, så er man nok en mand. Jamen den skal bare stå. Du var meget sådan krænkende sagt, Lauke, det der. Det er nemlig ikke nødvendigvis sidst på en. Super fedt det her. Yes. Det er jo Admiral Rodney's HMS Princessa. Sankt Lucia. Ja. Sankt Lucia, det stilles. For jer, der følger med lidt på romhat.dk, så ved I jo, at vi er stærkt glade for Sankt Lucia. Et destilleri, Sankt Lucia, det stilles. Til trods for det, så kan de lave virkelig dårlig rom, og de kan lave virkelig verdensklasse rom. Ej, ikke dårlig rom. De kan lave, kedelig rom. For noget sådan halvkedelig rom, ja. Men så kan de også lave verdens bedste rom, ja. Ja. Hmm? Det er sjovt, at de kan det. Nå, men det kan de, fordi kan de har mange forskellige destilleringsapparater, og det er hele grundpillen til at lave god rom. Det er det rigtige destilleringsapparat. Ja. Så de gør jo det, at de både har kolonnedestilleringsapparater og potstilleapparater. Og der er jo en, der er åbenlyst bedre end den anden. Nå. Vi dufter til det. Madsen sætter håret. Ja. Er det godt nok nu? Ej, det dufter sgu meget godt det her. Det er jo rent columnstill det her. Og det er jo faktisk, ja. Jeg synes faktisk, det er et fint bevis på, at columnstill, altså ja, et kontinuerligt destillering, ikke nødvendigvis er helt neutralt. At det ene er bedre end det andet, det handler virkelig om, hvor man cutter det hen, ikke? Jo, men det handler også om, at bare lige kan give bare en lille smule respekt tilbage til det kontinuerlige destilleringsapparat. For det kan godt levere noget, der har smag. Det gør det jo på Martinique hele tiden. Konstant. Konstant. Men forskellen på det destilleringsapparat, vi har her på St. Lucia, og det, man har på Martinique, det er jo, at her, der har vi to kolonner, der står ved siden af hinanden, og destillerer, kører over i det næste, som destillerer. Og der vil være langt mere reflux, der vil være langt større opsplitning af smag. Det er et derfor produkt. Bliver det renere, når vi kommer ud i enden, hvor i Martinique, eller på Martinique, der er det bare én destillering, hvad skal man sige, på kolonnen, ikke? Der er masser af smag. Ja. Ja. Så er det jo melasse. Ja. Og altså, hvis vi nu bare skulle nævne forskellene til Martinique, ikke? Jo, men det var bare for at tale om hvad skal man sige, refluxen og, og splitningen af smagselementer. Ja. Det dufter godt. Jamen det gør det. Det er en fin rum det her. Men hvad dufter det af? Det har en lille smule lagt tone faktisk også. Jeg sidder også og får lidt noter af fin rum. Fin rum? Og så får jeg smag, der får jeg chokolade. Igen. Jeg ved ikke hvorfor året i år skal være chokolade år. Jeg prøver lige smagen, tror det. Yeah. Ej, hvor smagte det af chokolade. Ja, det gør det faktisk. Ja, det gør det. Og det skal lige siges, Mads og jeg, vi fik der frokost sammen. Men det er ikke fordi, vi de sidste 14 dage har smagt det samme, og har samme fuldstændig smagsprofil. Så der må være et eller andet om det. Ja, i hvert fald lige det øjeblik, vi sidder i her. Ja. Ej, det er meget chokolade, det her. Det er det altså. Ja, men det er også meget vaniljet, og det er også meget kokoset, og det er også meget karamellet. Mm. Det er mange andre ting også. Ja, det er klart. Men det er rigtig meget chokolade. Ja. Og det er det. Men det smager dejligt. Jeg synes, det er fandme lækkert. Og, ja, det smager og faktisk det, og så vidt jeg husker, så er det sådan noget 6 år gammel rom, op til 9 år gammel rom. Så det er sådan en relativt gammel rom, faktisk. Ja, husk på, at det er tropisk lageret, så modningsprocessen, den er virkelig skruet i vejret, når vi snakker... Når vi snakker tropisk lavet spiritus. Mm. Dejlig rom. Ja, det er skøn det faktisk. Skøn det er rom. Det faktisk. Elsker Sankt Lucia. Sankt Lucia er en af topmålene af god rom.